Hej, jeg hedder Kasper Jensen. Jeg er 13 gange dansk mester i motocross og har stor erfaring i både ind- og udland samt at træne andre. Her giver jeg de 3 bedste tips til, hvordan du bliver Danmarksmester i motocross. Punkt 1. Få hjælp af en træner, som kan give dig de rigtige tekniske øvelser, så du kan få de rigtige vaner til at starte med. Derefter får du dem som hjemmeopgave, hvor du kan komme hjem og træne selv, når du kører alene. Vær målrettet, når du kører, så du ikke bare kører omgangen for at køre omgangen, men at du træner den her øvelse og de her teknikker, som du har fået. Punkt 2. Sørg for, at du er i bedre fysisk form, end du har behov for at være, fordi det er med til at udvikle din teknik, og du har overskud til at kunne gøre de ting, du skal. Det nytter ikke noget, at du får en bestemt position, du skal stå i, hvis teknikken og fysikken ikke tillader det, fordi du er forpustet for træt, eller ikke har styrken til det. Punkt 3 handler om mental styrke og vedholdenhed. Kend dine grænser, og så kan du flytte dem langsomt et skridt ad gangen. Gentag den rigtige teknik nok gange til, at det kommer til at ligge på ryggraden, så du ikke skal tænke over, hvad du gør længere, men at det kommer naturligt til dig. Og vigtigst af alt, kom ud og få kørt, have det sjovt og nyd processen undervejs. Gentager du de her ting og følger de her principper, så kan du nemmere flytte dig og komme langt undervejs. God fornøjelse.